Var det så sidste skud? Bevæger sig. Det er Carsten. 28. Formanden. Han har hjælpet. Det ved vi godt, at man kører biler lige ved, at det er utrygtigt. Jeg har en longplay med. Hvis det er sæt. Oj, undskyld. De er søde. Jeg kan jo ikke holde stille. Stævlen dyb indånding, og så ligesom standse vejrtrækning. Jeg er bekymret for, at man kan være i hånden. Jeg tænker, Ja. bare ikke kun Og så vil jeg håbe, at vi får en rigtig god dag sammen. Og vi skal da gøre. Så kører det. Ja. Ja, I behøver ikke at holde det mere. Fordi det er problemerne på, ikke? Og så vil jeg gerne sige til dig, at de der feriepenge, du nu får ud til med dronningen, ikke? Det gør godt nej, men de går til det her. Det er lidt halvdyrt, ikke? Altså for eksempel, når jeg har fået pusset det her og fået lavet en, ikke? Det koster 1775 kroner, ikke? Og så kommer der en rabat, så du er nede på 550 kroner, ikke? Men alligevel, så er der penge, ikke? Jo, det er. Okay, så nu ser jeg den her på først, hvor jeg selv sidder på, ikke? Hvor du så kommer til at sidde næste år i håben, så jeg kan også gøre ham igennem der, ja? Er det god det, ikke? Jo. Og så kommer den store her, ikke? Og så har jeg gået spekuleret på, at Carsten sagde til mig i morges, når vi drejer morgenkamp, at det her fuglespilsværket, det er jo fra 1902, ikke? Ja. Men det her bagerste, den hedder 1981, ikke? Jeg kan godt tænke mig at vide, hvor er de andre henne. Du ligger? De ligger i arkivet. Dem skal du så ikke have på, fordi nu... Så nu skal vi til, at vi kan sætte den rigtigt. Og på den rigtige side, det tror jeg, det er sådan. Nå, så er det nemmere. Den er, ja. Så skal vi gå til.